Hej Sara. Hej Christiane. Det, der er ved at ske, det er, at jeg er ved at blive gjort klar til det her interview, jeg skal lave med et businessmagasin, som handler om min karriere og de forretninger, jeg har skabt. Så jeg er super spændt. Det er en meget, meget stor dag for mig. Og Sara, du skal få mig til at se så godt ud. Og prikken over øjet er på den her makeup, det er den her nye mascara, der hedder False/XXL. Ah. Sådan. Vi glæder mig til at se det. Okay, wow. Okay, ja, det ser virkelig, virkelig flot ud. Tak. Hi Christian. Hi. Are you ready? I am so ready. Max Factor, the makeup of makeup artists.